Jeg er Clara. Fanzone med Clara tilbyder dig masser af sjov og grin til dine hverdagsmorgener denne sommer. Se dine yndlings Disney-programmer og tag med mig, når jeg tager udfordringen op om at gøre det her til den sjoveste sommer nogensinde. Så er vi tilbage med endnu en 10 sekunders challenge. Ja. Vi laver vanvittige challenges, og jeg har det skørt med mine venner. Tro mig, I får det rigtig sjovt. DC Fanzone med Clara. På Disney Channel.